Fra Italien, fra Toscana. Velkommen til DM i blindsmagning 2023 her, direkte fra Axelborg i København. Straks er vi klar til 7. vin. Målet er jo selvfølgelig at komme så langt vi kan, og meget gerne i finalen, vi må se. En klassiker. I Italien. Valpolicella. 1 point for at sikre jer finalepladsen. Hvad regner med, I vil ligge heroppe, inden I kom her i dag? Vi har da håbet på det i hvert fald. Vi kører videre. Sidste Tokyo-vinen. Det bliver spændende. Hvem der kommer i finalen, hvem kommer i playoffs, og hvem skal ned og have en lang kop kaffe. Vi har fat i Syrah, men fra Australien. Shiraz, fra meget klassisk område, som hedder Barossa Valley. Hvad skal der til her til sidst? Jamen, nu går vi all in på den sidste her. I toppen 118 point har dem, der ligger nummer 1. Det er de evige toer. De ligger altså af point med førsteplads nu, og så er vi nede på 115 point, som Trio Mas ligger på. Skal vi ikke lige give en stor hånd til de 3 sikre finalister? Hvad siger du om pointene, som de har fordelt sig? Er alle sammen hold, der scorer i stedet mellem 18 og 2? Den aller sidste vin er blevet skænket. Det er uden tvivl de 2 bedste hold. Men Ali, jeg skal lige høre, hvad tror du, der var i glasset? Piemontese. Vi er også i Italien, så nu bliver det spændende. Vi er i Italien. Er det Nebbiolo og Piemonte, eller er det Toscana og Sangiovese? Den sidste vin er Brunello di Montalcino fra Italien, fra Toscana, årgang 2016. Vi har en afgørelse. Tillykke til The Spanish Connections.